Når man skal lykkes som et hold, så er det vigtigt, at man alle sammen er med og forstår, hvad det er, vi skal. Hvad er missionen? Nu har vi de her 40 gæster i aften. De skal alle sammen gå herfra med den bedst mulige oplevelse. Jeg elsker at nørde mad, elsker at gå ned i råvarerne og de lokale råvarer og få dem til at blive til noget magisk. Jeg nyder det, jeg går i dybden med det. Jeg går sådan helt ned, når jeg skal forklare mine elever eller min kokke noget. Få dem til at smage. Jeg siger, prøv at smage her, prøv at se her. Det kan godt være, at det her det smager godt, men når vi gør det her, så bliver det en ekstra dimension på retten. Jeg går ikke kompromis på produkter af flere forskellige årsager. Mine kokke, de skal ikke bruge tid på at finde produkter, der virker, fordi produkterne virker allerede der. Du behøver ikke at være nervøs for det. Du behøver ikke at stå og sætter den nu fast, slipper den, gør den noget. Det gør den, hvis du gør det rigtigt. Det produkt, du har herovre, det svigter ikke, mindre du har gjort det forkert. Altså, jeg har altid gerne ville være god til det, jeg gjorde. Det er ikke sikkert, at jeg var det, men jeg prøvede i hvert fald på at blive den bedste. Da jeg så opdagede madlavning, der fandt jeg ud af at have en sindssyg flair for det, og havde en evne til ligesom at få tingene til at smage godt, og få tingene til at se pæne ud, og var god til at tilberede. Jeg har altid været en drøm at stille op til Bocuse d'Or, og altid synes det var fedt at konkurrere.